Hej, herinde på min video, så vil jeg bare sige, at jeg er inde på YouTube, der har jeg lagt en hel masse ind med om Hulk Hogan og om med hans kampe og sådan noget igennem tiden og sådan noget. Her i anledning af hans død jo, altså han døde jo her i går jo den 24.7.2025. Så der har jeg lagt nogle videoer ind på YouTube, som jeg har fundet ind på YouTube og sådan noget, så jeg har lagt dem ind for sig ind på min YouTube side, altså Kim Olejnisak. Og der kan man finde dem kampe der, hvor han hvilede i fred deroppe nu, ham Hulk Hogan, altså tage i Bel-Air, hvor han hvilede godt deroppe. Så man kan se alle de kampe inde på min YouTube-side. Bare gå ind på mit navn, altså Kim Olejnisak, og så kan man se dem derinde, fordi der har jeg i hvert fald 25. Jeg har nogle kampe med ham, og jeg har også, hvor det lige kommer ud med, at han er død og alt det der, og så har jeg også lidt dokumentarer og alt sådan noget. Det er alt muligt om og med Hulk Hogan. Så det var bare lige det, jeg lige vil sige med den video her, som jeg lægger ind på Facebook, og så må I hygge jer rigtig godt med det, jer der vil se det. Altså, det er jo helt op til jer, om I vil se det eller ej. Altså, det var bare det, jeg lige vil sige med, så må I hygge jer med det, og så, og der er nok til flere timer, og det kan være, jeg lægger noget mere ind, det kan være, jeg ikke gør. Hej.